Nå, lad os prøve det her. Det her, det er... Schedule 1. Hvor du skulle være en nystartet drug dealer. Det er da en drengedrøm. Grab trimmer. Måske skal man tage den der også. Hvad skal jeg gøre? Bum. Package station. Weed. Pack. Hvorfor skal jeg putte ned i det der hul? Okay. Put lidt weed i en pose. Så vi kan sælge vores drugs, eller hvad? Så han er en small, eller jeg er en small time weed seller, åbenbart. Output. Back your kush. Fill up the watering can. Fill up. Bum. Okay. Yep. Yep. Luksus. Altså. Talk to uncle outside. Yeah. Come on. Business med som fellow. Er han også drug dealer, eller hvad fanden er det for noget? Okay. Så det løber i familien åbenbart. Fedt. Schedule 1. Så har vi simpelthen fået lov til at låne onklens truck. Så vi kan køre vores... vores drugs ind i byen og mødes med nogle små subjekte mennesker. Og der gerne vil købe noget weed. Ja, why not? Så er vi i byen. Vi kan jo bare parkere her. Bum. Hvor skal jeg mødes med dem? Jeg har en the gas station, det er lige her. Op, der står der en der. Et deal. Hvordan gør jeg det? Eller hvad? Hvad gør jeg? Okay, jeg har allerede gjort det. Okay. Blue House. Der er Blue House der. Der er en, der er svinet. Hun er samlet op. Sådan. Bag ved pawn shop. Politiet, der skal jeg ikke over. Der mangler at blive gjort rent. Hardware store.
Hvad står der? Motel. Pawn shop. Office. Doctor. Police. Hvor fanden var pawn shop henne? Hvad står der der? Hotel. Det station, det gider jeg ikke. Den var pawn shop. Og det er lige her for helvede. Bum. Jeg er meget klar. Bum. Der er en stjerne deroppe. Hvad er det her? Er det hende her? Vil hun også købe noget? En free sample. Let me try. Nogen de ryger. Okay. Open the contacts app. Contacts. Så skal jeg købe noget jord. Det var her, ja. Jeg køber noget jord. Kom. Motel, det var lige her om bagved. Og han sagde, der var betalt, så jeg skulle bare hente en eller anden pakke. Skal en pakken? Already paid for it. Oh my god. Der er en løg. Og han fik noget wheat seed. Nu var det ikke politiet, der prøver at... Det skulle da en politimand. Body search in progress. Nej tak. Jeg har weed på mig. Jeg tror bare, vi kører igen. Jeg ved, hvad det var for en pakke, jeg hentede. Måske var det noget hvidt pulver. Var det her på? Ja, det var det. Jeg bor i den der van der, og onkelen bor der i huset. Pretty antsy. Okay. Ses i morgen. Så skal vi ind og plante noget. Plante noget nyt weed. Hvad skal jeg gøre? Plant a wheat seed in an empty pot. Sådan. Bum. Wheat seed der. Vand, eller hvad? Bum. Head to bed. Det er ikke ligesom mit trash up. Hvis man er en drug dealer, så kan man vel godt have ryddet op efter sig. Dealer earnings, player earnings, XP earned. Okay. Den første dag som drug... Okay.
Det plejer ikke at være godt tegn. Så bliver vi bustet allerede. Fucking hell. Lol, han gør bare. Okay, så vi snakker ikke på politiet, eller de lod os køre. Hvad så? Jeg køber en taco shop. You're a small-time drug dealer from the south. In a fresh town with no cash, no product, and no contacts. Okay. You want to make money, time to get to work. Okay. Vi skal i gang med at sælge noget drugs. Og min lille van. Den er ikke engang tonet ruder. Det er ikke rigtigt, hvad det hjælper at stå og mixe små one-pound bags. Ounce bags. Med weed i en bil, der ikke har nogen tonet ruder. Der er ikke meget Goss eller Heidenberg over det her. Er vi en pige? Er vi meget hvide? Ja. Hvad er det her? Ja, det er mig. Ja. Bum. Hør. Bum. Sådan smok. Nej, det er grimt. Vil jeg den der. Bum. Ja, hun skal ikke have skæg. Vi skal nok ikke have for røde øjne. Ej, det ser ud som, hun har røget noget af sin eget. Pupil dilated. Er det sindssygt? Hun ligner en, der har røget sit eget produkt lidt for meget. Ej, det er sådan, vi skal se ud. Okay. T-shirt. Måske skal vi køre den i all black. Som den ninja vi er. Det bliver nødt til. Hold kæft, den ser træt ud. Det er fint. Helt røde øjne. Message tab. Heard you're in some trouble. Best not to talk over the phone. Go find a payphone. Okay. Onkel. Der er sgu da ingen payphone her. At the payphone. Town Square. Holder vi ikke midt ude i skoven? Skal jeg nu løbe til hele vejen til byen, eller hvad fanden er det her for noget? Nå, jeg holder i udkanten af byen, okay. Midt i skoven, det er meget smart. Ja. Der var han, onklen. The feds have gotten me locked up. Wanna wait for the trial. Glad to hear you managed to slip out. Oh, fuck. Back before I moved to I lived to live down there. Nice time. But plenty of opportunity for someone in your line of work. Oh. Hvorhen er det? Near the town hall fountain in the canal behind the supermarket. Okay, town hall fountain in the canal behind the supermarket. Okay, lad os vende supermarkedet. Andy. Anken. Hvad er supermarkedet? Og det er 3 steder, eller hvad? Okay. Fountain, canal, supermarked. Der er fountain. Yes. Fedt.
Collect the stash near the fountain. Er det ikke fountain? Hvordan ser det ud? Det kan vel godt rydde op, selvom man er drug dealer. Altså jeg står i fountain, men hvordan fanden ser... Hvordan ser det stash ud? X marks the spot. Selvfølgelig. Sådan. Bum. Dash near the canal og bag supermarkedet. Lad os se, om vi kan finde supermarked. Det er supermarkedet. Behind the supermarket, okay. Ja, bum. Der er ikke noget. Hvad fanden er det her for noget? Der var ingen mønter. Nå, der. Så det er sådan nogle drop spots her ved grinerne. Og så skal vi i nærheden af kanalen. Er det der kanalen? Det kan det ikke være. Dash near the canal. Jeg har ingen idé om, hvor the canal ligger. Tak skal du have, Hector. Okay. The cemetery. Er det mig, der ikke kan... Hvad er det her? Nå, det er, hvor vi kan købe vores jord og alt det der. Kan der ikke se nogen kanal? Real estate. Boutique. Jewelry. Ja, vi skal også have en kæde på et tidspunkt. Det ved vi alle sammen, hvad det er, der er brug for. Post office. Sale. Så vi kan lave noget mønt. Der er kanalen. Hey. Whoop, whoop. Sådan der. Head back to the RV. Oh, what the fuck? Ej, det var det for helvede ikke min RV. Ej, det er løgn. Ej, det er løgn. Nej. Oh my fucking god. No. Welcome to Highland Point. This is our territory. Don't interfere. Okay, so the Wrangle. The local gang. Ikke så tak for roserne. Og sødt alder. 6 roser. Det var vildt sødt. Hvor er det grineren det her. Payphone lå herovre. Så det er simpelthen smadret vores RV. Nej. That's not ideal. Det kan du sige igen. Powerful cartel in town, the Benzies family. Figure they have a problem. I didn't think they find you this quickly. Looks like you're gonna need some low key to save a while. Head over to the motel and ask about getting a room. Okay. To get some new equipment, it's a hardware store, blah blah blah. Grow tent, soil and water can. Fuck. Motel. Hvor var det henne? Kan man se på map eller noget? Kunder. Potentielle kunder. Hvad står det der? Albert Howie's stash. Howie owned. Okay, vi skal selv finde hotellet. Handyshoppen. Medicine. Banken. Motel. Byggemarked.
Caféen. Casino. Jeg ved ikke, hvad det er. Hvad fanden var det der motel? Hvad står der der? Motel, det er jo ikke et motel. Det er sgu ikke. Og der skal vi i hvert fald ikke hen. Det var politistationen. Hvor fanden er motel? Autoshoppen. Gasstationen. Er det mig, eller hvor fanden ligger det motel henne? Hvad står der der? Warehouse stock, okay. Bait, så kan vi fiske. Så vi skal stadig have fundet motellet. Motel office. Jeg synes sgu da ikke, jeg har set noget motel. Hvad står det der? Top dog. Car wash. Car wash også for salg, eller hvad? Ikke det der er. Car wash 20.000. Jeg har ikke en nikkel. Safety threats. Laundromat. Man kan købe alt. Det var en 4.000. Så kan vi lave lidt passive income. Hvad er det derovre? Er det en motel? Taco Bells. Taco Tinglers. Værtshus. Er det en streetclub? Pawnshop. Motel. Og The Office, er det... Det er de også... Ja. Hej. Jeg vil gerne... Nej, værelse. 75, det må vi gøre. Okay. Hvorhen? Og så skal jeg jo... Go to the hardware store. Hvor ligger det hen i forhold til det her? Jeg er lidt forvirret. Jeg vil se, hvad det der var. Okay. Der er ikke nogen bil mere. Jeg har ingenting. Det er ham der skal vi ikke snakke med. Dernede ligger motel. Hvad er det henne? Så det der vej, det er motellet. Okay, så motellet ligger der. Hvor ligger hardware shop? Det er jo her for helvede. Vi skal have en grow channel tent. Den der skal vi have. Vi skal have en søjle, og vi skal have en vandkande. Og der er ikke noget mønt. Ja. Vi skal have nogle flere mønt, ikke? Skal vi deposit? Står der deposit? Draw 100. Vi skal tage vandkanden. For helvede. Den der og den der. Okay. Og man skal putte pengene ind. God, hvorfor tager han ikke cash? Vi har 400. Max. Godt. Han er åben hele natten, ham her. Vi skal købe det der. Okay. Jeg ved ikke, om jeg stadig har de der frø. Hvor var det med vores hotel? Var det ikke heroppe? Ja. Bum. Og vi har været et.
Godt. Place the Hotel. Hvor skal det være henne? Hvad er det her? Men hvorfor er det peger den der? 3. Hotel. Bum. Godt. Doyle. Bum. Okay, nu er vi under angreb, eller hvad fanden sker der? Talk to the uncle at the payphone. Er der en payphone i nærheden? Er det der? Cash for trash? Står der ikke det? What? What? Nå, hvor fanden er der en payphone? Det er de der. Weed seed, ja. Hvor finder jeg det? Speak to the supplier to get a hand on it. Pass your number on to the local retailer. Send them a message. Okay. To pay up front, the order will go to the tab. Okay. Now in the future. Okay. Active phone. Hvordan? Sådan. Ja, tak. Yes, meget gerne. Jeg skal bare have en enkelt. Okay. Fedt. Så kan vi vel... Vi kan vel lige... tjene på boks. Bum. Ja, tak. North Arcade Wall. Jeg vil vide. Police curfew in effect until what? Curfew? Hvordan er det for et sted, det her? Kan man se de der dead drop, eller skal man lære hele byen? North Arcade Wall. En ret stor by. Der er det selvfølgelig... Okay, så vi skal ind og finde arcadehallen. Okay. Men uden at møde politiet. Arcadehallen. Jeg kan ikke huske, hvor det var. Det der. Yes. Og så er det tilbage på motellet. Altså baren holder åben, men politiet har... Man må ikke gå ud på gaden for politiet. Police curfew in effect. Okay. Godt, vi skal have
Der. Vi skal her. Sådan. Bum. Den er vand. Bum. Jeg kan godt rydde lidt op efter så. Buy a trash bag from the hardware store. Harvest the wheat from the run. Okay. Ja, vi kan vel lige tage en morfar. Stadig en street rat. Ja, det lyder rigtigt. 82%. Nice. Så vi skal hen og købe trash bags. Den vej kan man ikke gå. Der er ingen smutvej. Og man går den anden vej her. Den skråt ned. Ja. Red Shark. Kate. Sauerkraut Supreme. Pizzeria. Der sælger sauerkraut. Why not? Jeg skal have trash bag. Ja, tak. Nej, det var ikke der, hvor det var. Der. Spørgsmålet om man kan sælge det til den der. Det kunne være nice. Ja, tak. Kæmpe ja, tak. Nå, hvad siger du? Jeg har da ikke nogen trimmer. Oh my god. Packing station, 10 bags og trimmer. Haft den lige været der. Det er meget løbs, vel? Vi skal have en trimmer. Packing station. 10 af dem her. 10 gange baggy. Aha. Curfew tonight. Det er lidt nazi det her. Totalt gangster. Nå, så skal vi have pakkebord her. Pakkebord her. Bum. Så skal vi lige have klippet. Nogle bots. Bum. Ej. Otte bots. Bum. Bum. Vi vil lige pakke lidt drugs her. Ganji. Lidt fjolletobak. Lidt cirkusrøg. Bum. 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 Yes. List. OG Kush for sale. What? Project Manager app.
Okay, ved du, det er min. Okay. Hvad er det her? List OG Kush for sale in the Project Manager app. Project Manager app. Hvordan lister jeg noget? Jeg er lidt i tvivl om, hvad jeg skal gøre. Hvad er det griner det her? Hvad fanden er det for noget? Jeg har marijuana, ja. Og hvad gør jeg så? Hvordan lister jeg det for sale? List for sale. Bum. Yes. Så er der kunder. 3 styks i... Vil vi counter-offer? Fair price er 100... Nå, det er jo fint nok. Ja, det er fint. Deal. Ja. The North Waterfront. Okay. Perfekt. Okay. North Waterfront. North Waterfront. Waterfront, det må være heroppe, eller hvad? Jeg har ingen idé, og jeg skal nok ikke rende rundt med det i hånden. Deal for Carl, expired 3 gange OG. North Waterfront. Hvor er det, jeg var? Her. Der er en potentiel kunde her et eller andet sted. Inde i mit hus. Hvad sker der? Det er mit hus. Er det hende der? Det er Joyce. Nej. Donna. Ja. Hvad det var, når man gjorde? Back. 35. Er det en færdig? Jeg ved sgu ikke. 38, det er ikke. Det duer ikke så. Skal du deal? Det er nu. We do next to the barber shop. Og vi leder efter North Waterfront og barber shop. Jeg aner jo ikke, hvor det er alt det her. North Waterfront. Barber shop. Var det Ludwig, der havde? Nej, det var Kyle og Sam. North Waterfront. Barber shop. Var det Kyle? Ja, er det dig? Og hvad skulle han have? 3, ikke? Jo. 1, 2, 3. Bum. Woohoo! Og så mangler vi... Barbershop. Arcade. Det var handy. Dealer. Barbershop. Hvad er det der? Det var burger. Jeg har jo ingen idé om hvor. Clubshop. Barbershop. Supermarked. Casino. Jeg ved jo ikke, hvor barbershop er, for helvede. Banken. Medical. Hvor fanden ligger den der barbershop? Kirken. Ja, det er noget af det ikke. Eller hvad?
Hvad skete der? Der skal jeg ikke. Jeg når ikke ham der, fordi... Jeg ved ikke, hvor den der fucking barbershop er. Der! Nej. Øh, 130, 538 stykker. Countdown for... Ja, det er vel fair nok. Jeg kan jo ikke finde tingene. Highland Gun Range. Altså, jeg når jo ikke den der barbershop, for jeg ved ikke, hvor det lortet ligger. Gun Range, jeg kan jo ikke huske det. Auto. Ja, det bliver problemer, man ikke kender mappen. Barbershop. Det var fiskehalvøjen dernede, det kan jeg da huske. Nå, ikke den der del, for jeg ved ikke, hvor fanden den barbershop er. 50 shred. Barbershop! Det er heldigt. Man skulle bare en enkelt. Det var ikke sådan. Nice. Hvor fanden var det henne? Den der range. Shooting range. On. Der skal vi ikke hen, det er politiet. Det er vores... Jeg kan sgu ikke huske, hvor den der shooting range er henne. Det skal være... Lige ned og have et ekstra grow tank. Yep. Vi skal have sådan en der. Mange tak. Skal vi få den der shooting range. Den design var. Jeg tænker sådan en shooting range ikke ligger midt i byen. Tattoo. Oh. 70, 38, det duer ikke. North Waterfront. Hvor er jeg nu? Er det mig? Nej. Jeg kan ikke se mig. Det er mig. Nej. Det er på kortet. Kan man... Kan man... Hvor er jeg henne? Det er mig. Okay, så jeg skal derned. Lol. Kan man komme smutvej? Meget mørkt. Ja. Jeg synes, jeg kiggede før, der kunne man da ikke se noget. Jeg skal lige ind og aflevere. Ja. Hernede et eller andet sted, ikke? Ja. Og han skulle have 2. Jeg skal aflevere 3. Jeg har ikke 3.
Det var da ikke godt. Og hvor var det henne? Jeg har ikke 3, hvad gør man så? Hvor nice. Så er det med at komme hjem. Og jeg skulle plante nyt grow tent. Perfekt. Okay. You made some decent cash, but you're looking for make some real money. You need to expand your operation, more product, more customers. Yeah. Free sample to a friend of yeah. Give you all the potential customers up. Grab some wheat and give them free sample with a bit of luck. We to become a customer. Keep up with more customers. You need more product. The room is gonna be cut it. Time for an upgrade. Okay. There's cheap room for sale above the Chinese restaurant. Does nothing. Save 800. Okay. Okay. Så vi skal have samlet 800 sammen. Men til at starte med skal vi jo have groet noget mere mad. Ja. Eller hvad hedder det? Hvordan er det, man gør det? Jeg skal jo have noget... Jeg bliver nødt til at have... Jeg har noget... Jeg har jo ikke mere de der seeds. Hvor fanden får jeg dem fra? Eller for... Oh my god. Jeg fik jo kun et enkelt seed, ikke? Over der politiet. Så hvordan får jeg mere seed? Fordi jeg har jo solgt alt mit drugs. No, sorry, ja, men jeg har jo... Nå, vi må... Jeg er lidt i tvivl om, hvordan man får... Spørgsmålet er, om jeg skal putte mine penge ind på min konto. Det er ligesom om, at han... De kan ikke lide cash. De der... Dance hardware shop stop. Deposit. Alt sammen. Og vi skal have noget jord. Vi skal også i hvert fald også have nogle flere af de her poser her. Sådan der. Det er vel det. Tænker jeg. Ja. Men hvor fanden køber jeg... Hvor køber jeg... Var det på telefonen, eller hvad fanden var det var? Bum. Bum. Okay. Okay. Der kan ikke pakkes mere end 20 gange.
Hvor helvede køber jeg de der seats? Var det... telefonen. Ja. Jeg skal have nogle flere seats. $120. Okay. Altså, jeg kan sgu ikke... no. Jeg har ikke noget. Jeg skal have... Vi skal have... Offer free sample. Jeg har ikke noget narko. Men hvor var det der drop? Var en... Det er måske på kortet, eller hvad? Ja, her. Alba Mustache. Det får man måske først at vide senere, eller hvad? I need to know when it's ready. Okay. Jeg skal bruge det nu. Jeg har ikke tid til det her. Jeg er busy. Der er ikke rigtig plads til GrowTelt mere, så vi ligesom kan expande lidt hurtigere. Ja. Så må vi samle noget skrald. Og der er nogen, der har... Så. Bum. Godt. Gasmart. Og hvor er det henne? Jeg tænker... Jeg er her. Nu står det der ikke. Eller skal man tættere på? Jeg kan da ikke se. Så skal vi rundt og lede igen. Oh my god. Hvad fanden var det der Gasmart? Hvad er det? Hvad er det herovre? Eller det var herovre? Hvorfor viser den det ikke? Gasmart. Stash. Oh my god. Gasmart. Hvor fanden var det henne? Burger. Hey. Jeg har ikke noget. Hvor fanden var det der Gasmart henne? Chinese restaurant. Gasmart. Ja. Der kunne de godt lige have... Sådan. Så er det hjemme at plante. Hvor fanden er vi henne? Hvor er
det, vi bor? Vi bor der. Nå, det var lige tæt på. Oh my god. Oh my god. Det var lige ved sådan her, hvor vi boede. Nu. Not right now. Ja. Flashback. Ah, okay. 150. Okay. Grow. Jeg har da ikke 150, tror jeg. Vi må lige have en slippe for. Okay. Okay. Jeg tror ikke, jeg har 150 i cash. Var det herovre? Bagsiden af det her lort, eller hvad? Åh. Withdraw. Jeg skal have 150. Hvordan? Nå. Mistede $3. Jeg ved ikke, hvordan man deler. Jeg ved, om jeg har mere jord. Det har jeg ikke. Jeg skal købe mere jord. Grow. Okay. Jeg kan lige så godt købe noget mere jord. Så jeg kan få plantet med det samme igen. 1, 2, 3, 4. 4 af dem. Okay. Og policia. Tak for likes. Tak skal du have. Det er drug dealers her. 52%, 50%. Så kan jeg måske sove. Det er måske også meget at sove til det. Nå, det er måske eneste man kan. Og så skal vi have høstet og plantet. Bum. Er der flere? Og der skulle flere ved net. Ah, okay. Det er sådan, når man fjerner dem alle sammen. Så forsvinder planten automatisk åbenbart. Bum.
Nu har vi lært, at vi skal have plantet med det samme. Aqua. Sådan der. Så skal vi lige have smidt sådan en her i. Og noget aqua. Bum. Sådan. Og så skal vi have noget mere vand i. Og så skal det vel bare vokse, ikke? Grow, grow. Perfekt. Så skal vi have... Vi skal have perket noget drugs. Det kan være, at vi kan få noget personale til at tage sig af det her, når vi begynder at blive lidt rige. Der skal der nok være nogle potheads, der gerne vil tjene en skilling. Vi vil så lidt ganji. Altså, det er klart, det var så meget arbejde at være drug dealer. Bum. Godt. Nu har vi... Så skal vi have... Sådan der. Så kan vi her. Lægge det her ud. Sådan. Vi har også lidt søjle. Vi har den der. Vi har den der. Vi har en masse produkter. Vi er nødt til at rydde op. Er den fyldt? Den er fyldt. Godt. Beskeder. Nå. Counter for 135. Det er vel fint nok. Okay. Afternoon. Godt. Nu skal vi ud og solge noget. Vi er videre. Videre. Perfekt. Godt. Og så skal vi finde... counter. Det er vel fint. Yes. Godt. Vi skal have fundet en, som vi kan give nogle gratis sampling til. Vi er her. Vi skal have fundet ham der. Vi skal have nogle nye kunder. Var det her i nærheden, eller hvad? Ah. Ah. Det må være hende der, ikke? Ja. Jo, Donne. Ja. Hun bare ryge ind på gaden og... Frisk nok. Frisk nok. Vi skal have... Der er 2 kunder herovre mere. Nej. What the fuck? Jeg har politiet efter mig. Hvor er jeg henne? Der. Jeg skal... Basketballbanen derovre eller et sted. Honda West. Nå, det udløber. Nice. Åh! Potentielt kunde her. Et eller andet sted. Lige herhen. Og så skal vi aflevere de 2, vi har. Hvor er... Hvor er hun hen?
Der er der ikke nogen. Nå, det kan vi ikke bruge tid på. Vi skal hen og aflevere det her. Hvor fanden er det? Basketballkort, okay. Hej. Og han skulle have 1, 2, 3. Bum. Og... Hvor var det andet? Hvor er det andet sted, vi skal aflevere? Ja. 70? Nej. Vi skal altså lige have... Nu. Map. Dernede, waterfront. Okay. Kom. Og man skal holde så langt væk til dem der politiet der. Så. Ja. Kom. Og så skulle vi derhen. Ja. Ja. Bum. Og så skal vi lige have fundet nogle nye kunder. Du er ikke henne, vel? Ah, okay. Er det ham der? Egentlig, de bare står og ryger på gaden, og politiet er der hele tiden. Wup, wup. Peggy? Er det Peggy, eller er det derovre Peggy? Op! Vi prøver Chloe. Men det er jo politiet, det der. Det skal vi altså passe på med. Hvor fanden blev Peggy af så? Det skal ikke, det er politiet. Skal vi se, hvad hedder du? Det er Doris. Dean. Katie. Hvem er ham der? Var der nogen, der skulle bruge noget? 130 på 3. Det var det fair nok, er det ikke det? Jo, det er fint. Yep. Basketballkort, okay. Men har jeg flere, jeg lige kan give noget en free sample til? Jeg kan ikke finde Chloe. Hun er... Arbejder hun inde på gas? Og hun arbejder måske herinde? Ja. Det passer på fint. Jeg skal også sælge 3. Not too bad. Ja. Om 34 minutter. Hvordan går det med min... der kan jeg jo bare gå hen. Ikke den vej i hvert fald. Ja.
Er det Kathy? Bum. Sådan, så er vi udsolgt. Hvordan var det at komme ind? Det var der. Og så skal vi op af... vi har masser af mønt. Hvordan går det med det lort her? Bum. Er ikke klar, at det også er hårdt arbejde at være drug dealer? Kom så. Og så skal den have noget aqua. Og så skal vi have nogle... Har jeg ikke flere bots? Jeg har ikke flere... Jeg troede, jeg... Købte jeg ikke? Jeg har sgu ikke... Jeg skal først have pakket det lort her. Package. Men jeg skal have købt noget nyt. Det er vel egentlig vigtigt, at jeg køber noget nyt. Eller måske skal jeg bare flytte først. Og solgt det her, så få flyttet. Jeg ved ikke, om man kan få sine ting med sig. Bum. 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 Hvad er det? Nå, det var curfew. Jeg mangler... Jeg er nødt til at få fat på vores ven her. Right now. Jeg skal have... noget mere. Sour diesel seed. Hvad fanden er det? Nu skal vi have besøg af. Måske 4. Ja. Okay. Han kunne huske det. Okay. Fedt. Så er det meget fedt. Talk to Mrs. Cheng at the Chinese restaurant. Har jeg nok penge her? Jeg har 16 produkter nu. Jeg kunne godt tænke mig at hente det der. Hvor var det, jeg skulle hente? Var det der? Ja, fordi det er hans job jo, ikke? Ja. Det skal jeg stille det. Sådan. Hvor var det hans job, det var? Er det ikke herovre? Er det ikke herom bagved? Ah. Ja. 160, det er vel fint, ikke?
Men hvor er... Collective Prawn Shop? Det er jo ikke her. Hvor er det, man skal samle lort op hen? Var det ikke herinde? Pawn Shop, Westwall. Nå, nu står der navne, mand. Pawn Shop. Der. Okay. Okay. Vi er der, okay. Nok også på de der strisser der. Hvor er jeg henne? Der. Jeg skal derned. Lige ud. Okay. Hvor er jeg henne nu? Pawn Shop. Jeg skal den vej. Helt ærligt. Og så skal jeg hjem. Jeg skal lige aflevere. Jeg skal lige have de her i. Kom. De skal have noget aqua. Så skal jeg lige hen og aflevere noget drug. Var det ikke lige her? Det er lige her. En, to, tre, fire. Yes. Nice. Kom. Og så kan vi sove. Hey, nu kører det. Jaw. Alt muligt speed grow, okay. Hey. Fertilizer. LED grow. Jeg tror det, vi kan gøre det big business det her. 83. Og jeg mangler trash cans. God. Sådan der. Vi skal have nogle trash cans. Ellers så skal vi bare sælge det der lort, vi har nu. Og så hen og købe Mrs. Cheng. Og hvor var det? Chinese restaurant. Church. Og også ham der. Måske lige... Davos Drugs. Så vi kunne finde nogle flere kunder, og han kommer derhen. Og hvad hedder han? Ludvig. Står bare og ryger her foran hende der. Helt røde øjne ligesom mig. Og vi skal have fundet The Chinese Restaurant. Grineren. Hvorfor kan jeg ikke finde den? Det kan du tro. 180. Ja, det er jo fint nok.
Se hvor man skal hen. Der er nogle potentielle kunder der. Og det er mig, okay. Godt. Shipping containers, plus der er nogle potentielle nye kunder der. Er det hende en af dem? Yes. Mrs. Ming. Peggy? Vent lidt, er det her? Chinese restaurant? Not interested. What the fuck? Mrs. Ming. Okay, jeg har ikke nogen penge. Jeg skal hen og sælge de her. Hvor var det hen? Det var lige en anden, ikke? Jo. En, to, tre, fire. Bum. Hvor mange penge har jeg så? 800. Jeg har 800 nu. Yes. You can get to the room behind the stairs up there. Okay. Okay. Nice. Det var det ikke. Jeg ikke et stort værelse. Og hvad siger ham her? 5. Hvad er tilbage? Ja, det kan vi godt. Counter over. Ja, det er sgu da meget fint. Ja. Okay. Hvor er det, jeg bor? Jeg bor herovre, ikke? Right click and pick it up. Okay. Man kan samle lortet op. Skal lige have solgt mere her. 130 er det ikke? Det er da rimeligt. Så skal vi lige have... Vi skal lige have ordnet det her. Vi skal ikke plante nyt. Bum. Bum. Og lige de meget miljøbevidste, at man får penge for sit skrald. Det er ret ubert. Jeg skulle have en deal med noget her. Ja, det var klokken 10 minutter, så skal jeg gå. Jeg tror vi lige gør det her. Bum. Bum. Meget vi render rundt med. Godt, vi skal hen og aflevere 10. Og det er... Hvor er det jeg er? Der, så det er lige derhen og lige derhen. Og så er der en potentiel kunde der. Okay. Så er det lige lidt hurtigt monies. Er det hende her? Ja. Han skal have 5. Kom. Og så var der en potentiel kunde også. Det er... Mrs. Ping. Okay. Og så har vi... mere herovre. Er hun glad? Det var jeg slet ikke.
Her bagved. 1, 2, 3, 4, 5. Bum. Hov. Hvad skete der? Hvad gjorde jeg forkert? What? Okay. Jeg ved, hvad jeg gjorde forkert. Jeg talte sgu da til 5, og så... Nå, okay. Lad os samle tingene op. Move the go-to and packing station to the new room. Jeg skal lige sige ja til det her også. Deal. Ah. Deal. Det er fint. Deal. Og så skal jeg lige være i orden de 3. Hvor mærkeligt er de andre? Jeg har ikke flere. Må I styre jer. Jeg har kun 10 på mig, det er ikke nok. Nej, jeg skal skynde mig. Fordi jeg også, jeg har kun 16, så er det ved at være... Jeg kan rende rundt med det i hånden. 10, 12. Så vi har en her. Det der, han skal have 2. 1, 2. Og hvor skal jeg mere hen? Herovre. Er det ham? Nej, det er ikke ham. Var det ham herovre? Yes. 1, 2. Og så var det ham her. Herovre, eller hvad? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. You're let us off. Oh. Og hvorfor... Yep. Det var da mærkeligt. Det er fint. Det var da underligt, at de ikke vil have det der... Der er åbenbart noget, der er dårligt, eller hvad? Power diesel, det gider de ikke have. Og de vil have... Nå. Så det skal være det der Kirsch. For helvede, jeg har kun 2 tilbage. Så Kathy. For helvede. Så de skal bestille de forskellige ting. Okay. Jeg skulle ikke have købt det der sour diesel. Gider det ikke have. Okay. Bum. Sådan. Okay. Det er vel okay. Der er kun 2 tilbage. Fordi jeg lavede det forkerte. Se. Godt. Og så har vi Grow Tent. 1. 2. Packing Station. Bum. Så har vi det her. Our diesel. Det er sour diesel, det er lort. Det gider jeg ikke noget at give her. Hvorfor har jeg kun så lidt storage? Shit. Okay, jeg skal aflevere de her 2. 4 curse, det har jeg ikke. Hvor var den anden henne?
4. Easy. Vi leder efter Chloe. Ja, det gør jeg nemlig. Ja, lige præcis. Vi skal have Benji. Benji's friend with Peggy, Beth and Luther. Okay, focus on selling them until the one of me. Okay. Sådan, jeg har ikke flere. Jeg har ikke mere. Vi er solgt ud. Hvor var det, jeg boede henne? Var det ikke her et eller andet sted? Det er deroppe. Jeg tror ikke, jeg har noget jord. Og jord er ikke her. Jeg skal have en hylde mere. Måske bare en medium. Sådan. Jeg skal have noget mere jord. 4, 5, 6, 7, 8. Og jeg skal have 2 mere af dem der. Fuck. Sådan. Det er lidt noget lort, jeg har købt det forkerte Ganji. Bum. Ej, det skal... Jeg bliver så set nu. Jeg holder lige en pause her. Jeg kommer tilbage til senere.